Jeg vil gerne præsentere AM Nordlands nyeste kran. Vi har investeret i en Liebherr 1055 3-1, og de 55, det står for, at den kan løfte 55 tons. Og det er max løfteevne på den her kran. Den har et udlæg på 40 meter, 40 meter bum, og derude der kan den løfte 4,9 tons med fuld ballast. Og max ballast, vi har bag på kranen, det er 12 tons, vi har med at gøre. Kranen er fra 2005 og kører med det, der hedder et Litcon 1-system, som er et sikkerhedssystem, der fortæller, hvor meget vi løfter og hvor langt ude vi kan løfte de forskellige ting. Så sidder vi heroppe i overovnen på vores nye mobilkran, som man kommer til at prøve, når man kommer fra det lille krancertifikat 8-30 tons meter mobile kraner. Og når vi kommer på det store over 30 tons meter, som på AM Nordland i dag tager 10 dage, så skal man ud og prøve at sidde i kranen her og betjene den for håndtagen af. Det kan man prøve allerede den 5. august. Og så er det ellers hver 14. dag derefter, man kan få lov at komme på kursus og prøve at køre i vores nye mobilkran.